Jamen, så gik den jo, så han er blevet, hvad, 7:55 om aftenen, ish, den 14. hvad? Jeg siger, for en krone. Det er sgu nok den 14. Hvad er der den 14. maj? Agtig. 2022. Og jeg nåede godt nok alt, jeg godt kunne tænke mig at nå, så at sige. Men at fjerne ukrudt derhenad, bortset lige fra derhenad, fordi jeg ville ikke stå og banke en skovl ind i husmuren, så at sige, så der måtte jeg godt nok lige sidde med min lille urtekniv. Men hele vejen derhenad, der var der sådan set bare lige at tage en skovl og så bare lige henad, så var det fucking ukrudt væk. Ja, kære personale fra Skib i Høj, når jeg siger til jer og påstår, og det er min mening og min holdning, at jeres kollega, som jo er landbrugsuddannet, den her sådan, udendørs pedel, at det er min mening og min holdning, som jeg har ret til at have, jævnfør ytringsfriheden, at han er pisset for loven, så er det så et problem, når fakta rent faktisk bygger det op. Særligt hvis man er landbrugsuddannet, som i videoen der fra, hvad ved jeg, alt treagtigt, inden jeg gik i gang, egentlig taget igen, jeg i hvert fald nævner det, har jeg set et bevis for mennesket rent faktisk har en landbrugsuddannelse? Ej, det har jeg ikke. Og det kan man så også måske nok betvivle lidt om, om mennesket har eller ej. Men igen, hvis man er ansat til ligesom at tage sig ud dørs områderne, og man ingen gang kan kraftedme finde ud af lige at køre en skovl hen forbi i dag, eller det, så ja, hvis man er ansat til at tage sig ud dørs områderne, så kan man jo ligesom ikke per definition være inkompetent. Så må man bare være fucking doven. Og ligesom her, det tager ikke særlig lang tid. Jeg nåede ikke så meget, som jeg håbede på. Jeg ved ikke, at slå græs ting og sager. Men kære personal, når jeg siger til jer, at jeres gennem sms'er og ting og sager, det er fordi, ja, at jeres kollega er møg fucking hammerne doven. At det er min mening og min holdning. Så igen, så hjælper det sgu ikke, at man bare siger og skaber sig over, at jeg siger min mening og min holdning, og ikke er vant til modstand, fordi, nå, og ærligt talt igen, når fakta bygger det op, at det jo ikke er skidesvært og let som røv, hvis man rent faktisk vil. Og her, altså, jeg ved fandme ikke, hvor doven, jeg vil ikke gerne sige inkompetent, men igen, man skal være for kraftig, man lader det her gro til. Det er fuldstændig åndssvagt. Så igen, når I sidder og skaver jer, og selvfølgelig ikke sidder inde i beboernes tv-stue, og ikke sidder og vælger, hvad I vil se i beboernes tv-stue, som I ikke har indrettet, fordi det er jo ikke jer, der bor. Det er mange ikke, der rent faktisk ikke skulle have været der. Men igen, det her med at jagte mig og sige, at jeg har adfærd, bla bla bla, grundet og bla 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 bla, når jeg kraften fisser rundt og slår græsplænerne og alt det der pis med en håndskubber, som jeg har købt, indkøbt for 500 kroner selv. Og igen, det kan godt være, som jeg har nævnt i andre videoer, det kan godt være, det ikke er mange penge, men hvorfor i helvede skal jeg betale penge for kraftet med at løbe rundt og pleje det her område? Ærligt talt. Og når jo, der ligger i øvrigt to træer, så at sige. De er ikke så høje, men de ligger lige der. Dem hæver vi op af den der grusbunke der, så at sige stenbunke, hvor der er grusbunke. Og igen, altså, hvis man kan lade et træ gro op, det er træ, der vokser op der. Under en palle, hvor der står et eller andet, hvad fanden er det hedder, det der til, for det var en graveko eller løfteko eller noget, det er vist et eller andet tilbage på en traktor, whatever. Hvor meget laver man så, ærligt talt? Og igen, altså, jeg har bevist, at man bare lige kan køre en skovl henover der. Det fremgår de der videoer for min GoPro. Og det vil jo samme kunne gøre her. Altså, og igen, for at gøre det klart, derinde, der bor jeres kollega, så at sige, som får løn for
Nogen kalder det også antecedent for ligesom at lette røven og tage sig udendørsområderne. Hvordan fanden kan det så være, at det er mig, der gør det, men det er også mig, der er idioten? Fordi jeg gør modstanderne ligesom siger, hey, må I kræfte med at tage sammen, det er lige noget lort. Og i går, hvem var det så, der ikke lige gad at låne mig en busrydder, så jeg rent faktisk skulle have taget mig af de her kanter her. Nå jo, det var jer, fordi I blev spurgt om det. Gennem mail. Så gad det? Nej. Så det her med, at man ikke tydeligvis ikke bruger som kritik, og det er derfor, jeg bliver mishandlet og ting og sager, det er jo tydeligt, fordi jeg spurgte, om jeg kunne låne den her busrydder. Jeg skrev, at jeg ville levere den tilbage klokken 18, og jeg beder min dunk med ting og sager, så ville jeg gerne have taget mig af det her skide område her. Gad I at samarbejde om det? Nej, det gad I ikke. Så det der med, at jeg skulle chikanere nogen, og jeg skulle køre hets mod nogen, og bla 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 bla, som Anne-Katrine Anker Larsen, og det navn bliver ikke slettet, fordi det er offentligt tilgængeligt, så at sige, gennem Skib i Højdes hjemmeside, hvor der også står, at Skib i Højde sådan set bliver indrettet efter borgerens motivation og behov og ting og sager, og det er ikke en skid, det gør. Hun har meget, meget, meget travlt med ligesom at male mig til ligesom at køre hits mod jer, fordi jeg ligesom siger, hey, tag dig for helvede og hjælp mig, tag og gør jeres job, gør et eller andet, i stedet for at sidde i en tv-stue og bestemme kraftigt, hvad fanden der skal ses, hvordan den skal indrettes og så videre. Det er beboeren, der bor her, altså ærligt talt. Og derudover kære medarbejdere på Skib i Høj, arbejder i forlønner til smag for at lave noget. Mm-hmm. Og ikke sidde og slå mave og sådan ting, jeg siger der. Nå. Mening og holdning og sådan noget der, skal man lige huske at have i mente. Men igen, så er der jo lige den sjove ting, kære personale på Skib i Høj, at der jo ligesom er, og allerede er offentliggjort, så at sige, alle de her bekymringsunderretninger fra min psykolog, de ligger på, hvad skal man sige, den her megatjeneste, som jo er linket til 70 gange i de her videoer. Så alle de skide bekymringsunderretninger, som I vælger at ignorere fuldstændig, fordi I enten er inkompetente, pisse ligeglade eller pisse sure fornærmet, whatever. Så alle og enhver kan kigge på dem og se, hvorfor gider Skib i Høj ikke at lette deres røve og gøre, hvad de bliver betalt for? Og så ville det jo heller ikke være skide godt, hvis min patientjournal ligesom lægger der. Det man også hentet til som kurer her på Skib i Høj, hvor man egentlig taget flere gange, man kunne sige, hov, der er sommerhæft, hold på hele 5 døgn, hele døgn, hvor I ikke har dokumenteret en fløjtende fucking fis. Og det er jo slet ikke pissehammerne ulovligt. Nå jo, det er det. Så det der pis med, at jeg kører hets mod jer, chikanerer, ting og sager. Jeg har ret til at have en mening, jeg har ret til at ytre den, jeg har ret til at have en holdning, og jeg har ret til at ytre den holdning. Og det der pis med, at I kan tåle kritik og ting og sager, det er ærligt talt, voks dog op. Og igen, altså, jeg må jo ligesom opfordre til at give vågen op og forstå og sætte jer ind i, hvad der er den her ledelse hjælper jeg hen imod. Fordi det her ryg og omdømme, I ligesom skaber ikke alene for Skib i Høj, men også for jer selv. Det kommer tilpunkt til at vide, at jeg sælger jo røven i sidste ende. Og jo længere tid I fortsætter, jo hårdere bliver det bid. Men igen, ja. Og til min, jeg vil egentlig ikke overraskelse, der fandt jeg, der sørger mig lige noget gammelt etanitplade der, som han da bare smider der. Det gør man da. Det gør man da, fordi det gør man da. Det er jo der, man lægger sådan noget etanitplade, som er pisse fucking giftigt. Det lægger man da bare der. Så kan det kræfte med der bare gro til. Det er skide smart. Og det der med, at I også har så pisse ud i røven over, at jeg har haft lagt noget pigtråd på den bænk, og det gør noget. Hvorfor i helvede lægger man så sådan noget lort her? Hmm? Skruer, pisse lort. Det her har jo fandme lægget i, ja, jeg ved ikke hvor længe. Altså, det er jo til grin, det her. At I har så pisse ondt i røven over, at jeg har en mening og en holdning. Når I igen tydeligvis ikke rigtig egentlig taget givet at foretage jer noget som helst andet, end at sidde og skæve jer som små pattebørn. Det er så min mening og min holdning og min opfattelse. Og igen, jeg har ret til alle 3 ting. Jævnfør en grundlovssikret ret til det.
og jeg har også ret til at ytre den. Jeg har måske lige ret til at have en som sådan holdning og opfattelse af ting og sager, jævnfør grundloven, men jeg har ret til at ytre den. Og det ved I jo godt, så det der halløj der med, at jeg løber rundt og kører hets mod jer, bla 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 bla, det er fint. Det skal I sgu være velkommen til, ligesom at have en holdning om. Men det her, det ligner noget lort. Og igen, hvor er det nu den der udendørspedal og indendørspedal, whatever, har kontorhøn? Jamen, den er lidt af. Så hvorfor helvede ligner det sådan noget lort lige her? Hvorfor? Men igen, jeg må selvfølgelig ikke have den holdning og mening og opfattelse, at jeres udendørs kollega, whatever, pedel, er pisse fucking hammerne doven. Og så er det bare rigtig, rigtig, rigtig fucking ærgerligt for jer, at jeg rent faktisk er bygget op med fakta. Så jamen, held og lykke med at skabe jer lidt så tosset ved. Og mange gange er det en taget lige at bade ned og fjerne bjørneklør, noget der er pisse hammerne ulovligt at have. Og så på kommunens grund for skib i, fordi skib i høj, det er vist nok noget med, at det er kommunalt bostadet, ikke? Er det fordi det... Jo, det er det nemlig. Men altså, det er jo tydeligt, at I det har så pisse hamrende ondt i røven, fordi jeg påviser, hvor fucking lidt I laver. Og igen, den der gruspunkt, der... Hvorfor ligger den der? Hvis det ikke bliver brugt til en skid, så fjern den sgu da. Den har ligget der så længe, at der kræfter en god græs ud af den. Men ja, det er mig, der kører hets mod jer, og hold da op, hvor det er synd for jer, de kan jeg da godt se. Ej, men kraftedme, de vågner op. Igen, altså. Jamen, jeg har jo sagt, at der kan siges og skal siges og mod, og mod siges og vil siges og bla bla bla. Men så det virker sgu lidt tamt og lidt tomt efterhånden, alle de ord. Men til gengæld, så er der i hvert fald handling bag mine ord, hvilket der ikke er bag jeres kære skib i høj og jeres whatever. Så jeg fortsætter lige så længe, som jeg har åndedrag, så at sige, til ligesom at ytre, at hvor dogne det er min mening og opfattelse og holdning, at I er. Fordi at I vil ikke inkompetente, vel? Det vil være endnu mere ulovligt, så. Men ja, så må jeg se, hvor langt jeg når i morgen, fordi jeg fik ikke slået græs, men det går nok. Så fut fut da.